Hark Olufs kigger længselsfuldt ud over havet. Han drømmer om at sejle ud, besøge fjerne lande, blive kaptajn ligesom sin far. Han er 12 år, og snart skal han begynde som skibsdreng på sin fars og onkels båd. Året er 1720. Hark Olufs drømme udspiller sig på den lille, dengang danske ø Amrum, langt ude i Vadehavet. Han aner ikke, at hans udlængsel og drømme om de fjerne lande snart skal gå i opfyldelse. Hark Olufs familie var en søfartsfamilie. Hans far var kaptajn og redder, og det kan man se, altså hele hans omgivelse levede af søfart. Hark Oluf døde ung. Han blev 46 år. Hans gravsten på kirkegården i den lille by Nebel på øen er helt speciel. Den fortæller brudstykker af den meget mærkelige skæbne, Hark får. Das ist die Hoffnung, und auf dieser Hoffnung ist Hark Olufs dann gesegelt mit 12 Jahren und dann eben auch mit 16 Jahren aufgebracht worden, gekapert worden, dieses Schiff im Ärmelkanal, und ist dann verschleppt worden nach Algier, Afrika. Die Osmanen hatten ja das Mittelmeer besetzt. I 1724 er den nu 15-årige skibsdreng Hark Oluf på sin fars skib Håbet på vej fra Nantes i Frankrig hjemad mod Hamburg, da det bliver opbragt af kapere tæt på Scillyøerne ud for den engelske kanal. Besætningen bliver taget og ført som fanger til Algier. Drengen Hark Olufs og de andre ombord kommer til at dele skæbne med ca. 1 million europæere, der fra 1500-tallet og til 1830'erne ender som hvide slaver i Nordafrika. Hark Olufs liv som slave i Nordafrika er exceptionel, først og fremmest fordi han overlever, men i særdeleshed fordi den lille skibsdreng fra Vadehavsøen ikke bliver en helt almindelig slave. Jeg blev solgt på torvet i Algier by for 1000 cartouches. Det svarer til 500 daler. Dagen efter blev jeg solgt videre til en anden med 100 cartouches profit. Hos den nye ejer var jeg i 14 dage. Jeg arbejdede i haven, hvor jeg samlede morbærblade til min ejers silkeorme. Og så bar jeg vand ind og holdt hans hus ryddeligt. Det er en storby, byen Algier, som den unge dreng Hark Olufs og de andre tilfangetagende øboere fra Amrum bliver ført til i 1724. Altså hele byen lever stort set af kaperiet. Altså ikke kun med at tage andre skibe, men også at leverere langs kysterne. Altså man overfalder landsbyer i Italien eller Spanien, og det bringer rigtig penge. Men så kom der en slaveopkøber fra bagen i Konstantin til Algier by. Da han en dag så mig, fik han lyst til mig. Og min ejer overlod mig ham så for 900 daler. Jeg kom nu til byen Konstantin, hvor min nye ejer, Ben Asin, kan sammenlignes med en lille konge. Da jeg kom i hans tjeneste, var han allerede en ældre herre. Han var temperamentsfuld, havde et sundt udseende, var hjertelig og havde stor krigserfaring. Ben havde 2 fruer, som blev opvartet af 40 tjenere, mænd og kvinder. Iblandt dem var der 4 kastrater, der arbejdede som fruernes kammertjenere. Ben selv blev opvartet af 30-40 lakajer, hvoraf halvdelen var renegater. Jeg blev en af hans lakajer. Den største trussel kom fra Marokko, Algeriet, Tunis og Tripoli, det nuværende Libyen. Det var de såkaldte Barbaresk-stater, hvor muslimske pirater eller kapere med støtte fra deres stater opbragte europæiske handelsskibe. At der næsten var 1 million europæere,
Fordelt over 300 år, der blev slaver i Nordafrika, er en overset og glemt historie. Mange døde i fangenskabet som galejslaver eller byslaver. Kun få vendte hjem igen som Hak Olufs, og det er fra dem, vi har beretninger om fangenskabet og om den islamiske kultur. En ting var, at kaperne tog lasten og selve fartøjet, og så tog man så selvfølgelig også besætningen. Men det var sådan set ikke meningen, at besætningen skulle blive i Nordafrika. Man havde dem som slaver og så videre en periode, men de fik lov at sende breve hjem, bønskrifter, og meningen var så, at så skulle der sendes løsepenge ned, og så fik de lov at rejse hjem igen. I arkiverne rundt om i Europa findes de gamle besætningslister, ansøgninger og breve, der dokumenterer, hvad slaverne skulle bruges til, ud over hårdt arbejde. Skal vi finde brevet? Her kommer den. Ved et tilfælde fandt Erik Gøbel, da han var i gang med at undersøge nogle gamle protokoller, et usædvanligt dokument. Det er et brev, der er skrevet i Algier den 10. januar 1710. Det er skrevet på dansk med en noget grim skrift, men vi kan i hvert fald se, at det er udstedt til eller sendt til dette brev til min hjerte, herr fader Jens Hansen, skipper fra Rønne på Bornholm, står der. Hovedbudskabet er, at den unge mand er blevet taget i Gibraltarstrædet deromkring, og er blevet gjort til slave i Algier, og han har det meget dårligt, og han vil gerne have, at de sender penge, så han kan blive frikøbt.